Hej alle sammen. I dag der vil jeg lave sådan en video, som handler om produkter under 100 kroner. Jeg kan også se, det er en anden kvalitet faktisk. Men et andet sted jeg sidder faktisk i mit værelse. Men den her video skal som sagt handle om produkter, gode produkter under 100 kroner. Og det er alt sammen til håret. Og hvad jeg bruger til håret, når jeg bader, og ja. Så jeg synes bare, vi skulle til at komme i gang. Ja, jeg vil starte med den her. Det vil lige gå i stykker, og undskyld, min computer lige sige sådan der. Hvis I ved, hvad det er, så må I meget gerne lige skrive det ned i kommentaren, det er ret irriterende. Men den her, jeg ved ikke, om jeg nåede at få sagt det. Jeg kan sige noget. Den er fra Extra. Extra der, og det er en hummus. Ikke der. Fylde, og den stivner faktisk også lidt. Men jeg bruger den nogle gange. For at få mit femmerhår ned, for jeg hader femmerhår, seriøst. Men den er faktisk også super god, og du kan købe den i dine lokale supermarkeder. Til omkring de 8, 9, 10 kroner højst ton. Ja. Men den anden gode produkt, det er den her. Den er for godt to be. Det er den her hårlak her. Men den er for godt to be, men så jeg kan ikke lige finde noget at udtale. Så jeg bedre kan forstå det. Men jeg er nødt til at rette min computer til at røve irriterende. Og den er mega god. Og den er bare stiv. Sådan. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan se det. Den er så god. Men den lugter jo ikke specielt godt, det ved jeg godt, men den er virkelig god. Og den er som sagt godt to be. Undskyld. Og der findes rigtig mange gode produkter med godt to be. Og det er et rigtig godt mærke. Og den kan du købe. Ja, du kan købe den i det lokale supermarked faktisk også. Og ja, den er også rigtig god. Og den koster omkring de... Mange gange er den på tilbud, men den koster den er lidt dyr. 30 kroner eller sådan noget. Men sådan det er omkring, I må blive sur, hvis jeg siger forkert. Men så har jeg den her olie, og den er mega god. Jeg putter den i håret, så det vokser hurtigere, og det bliver sundere og sundere. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Men efter jeg købte den her, og jeg bruger den hver dag. Efter jeg har været der. Og den får glis. Og så kommer det der mærke igen. Got to be. Ting. Nej, det var... vi siger bare, den får glis, ikke? Men den er en hårolie, som du også kan købe i dit lokale supermarked, men du kan også købe den med til en større pakke. Den er ny, men jeg har haft den snart et halvt år, fordi jeg ikke sådan vidste, at den var så god, men nu, før jeg har brugt så mange langt fra, nu er den her, hvis I kan se det. Jeg har brugt herfra og hen til på omkring de 2 måneder, 1 måned, ja, sådan cirka, efter jeg har gået i hårprodukter nok. Men så kommer den her balsamspray, ja, den her først, ja, den her, undskyld, og den her er mega god. Jeg elsker den bare, og jeg har lige fået den, og den er næsten helt fyldt. Og den stinker. Men den er så god, den giver silkeblødt hår, og den er fra Matas' eget mærke, Striber. Og den er har som sagt fra Matas. Jeg elsker Matas. Og det er en silkeprotein balsamspray, og silkeprotein balsamspray. Og den er så god, men den lugter så putter jeg den her i, og den lugter af barndom. Og det er altså ikke efter AB Julias verden, men den dufter virkelig barndom, fordi jeg brugte den, jeg har haft omkring de 7, da jeg var lille. Og den er fra Natural Kids. Og det er bare en med Ice Age 4 på. Fordi jeg havde snakket rigtig meget om den. Så min mor, hun valgte lige at købe den til mig. Ja. Men jeg er så glad for dem. De her to, de er bare
seriøst, de er bare flyvende. Så kommer der 2 hårprodukter fra Sunsilk. Og det første af det er en balsam. Den er blå, fordi den lige har stået i badet. Men det her det er altså en Sunsilk. Og den er så god. Altså jeg har aldrig haft en bedre balsam end den her. Den er bare. Og ja, den giver bare god, pæn hår. Men den her balsamspray, derfor har jeg fået sådan her hår. Og det er bare så dejligt blødt. Og det er så blødt. Sofie hår, en af mine bedste veninder. Jeg håber du ser den her video, Sofie. Men lige meget. Og det her det er også for samme mærke. Sådan så. Og den her, den giver, det er en smooth, shiny, også for Sunsilk, som sagt. Det er for tørt hår, og ja. Og der står den er for Ida. Der står bare, jeg ved ikke rigtig om I kan se den, det der hvor min finger er, så bare det er Thomas, står der så. Og det vidste jeg så ikke, Thomas Taro. Men den er altså ret god, fordi den gør sådan, den giver håret flat og pænt. Og så hvis du lige, nu har man lige en knude, kan man lige sådan her. Så giver den rigtig god, også hvis du skal have hjelm på, når du cykler, eller skal du til ridning, så er det rigtig god, fordi kan jeg godt det der ridninghår, ikke? Og det var så fedt og irriterende, og så hvis det ikke lige når du kommer hjem, og jeg bare lige skal sidde lidt, så put lige det i, og så gå i bad bagefter, så det er så godt. Og den her video kommer til at vare omkring 7 minutter, så har jeg lige 2 produkter mere til den her. Fra Stor Woman. Det er en varmebeskyttende. Jeg bruger det i hvert fald som en varmebeskyttende, jeg har også hørt andre sige det. Og den er faktisk, den lugter så meget af slik og men den er fra Stor, og du kan også købe den i andre lokale forretninger. Det er også Matas. Undskyld, men den her kan man købe i din supermarked og i Matas. Og det kunne du sammen med. Den her kan du kun købe i Matas. Den er på tilbud til 15 kroner faktisk. De her 2 Sunsilk. Og den her kan du også bare købe i din normale Netto, Rema, Rema 1000. Jeg vil altså bare sige Rema. Men sådan. Og så har jeg den her fra Matas eget mærke. Striber. Det er en glansspray, og det hår kommer til at skinne, så man ved mig godt. Nej, der. Jeg ved ikke rigtig, om man kan se, men den skinner altså ret meget. Og det giver sådan også, det giver også lidt filtreret hår. Eller ikke filtreret, stift hår. Men det er godt nok, fordi det synes jeg er okay dejligt. Også hvis det er 5'er hår der, de irriterer mig. Men den her video kommer altså til at være rigtig lang. I kan se. Jeg går bagfra. Det der. Så kan man også godt lige se, at det skinner lidt, ikke? Lige der. Den side jeg putter i. Men tusind tak, fordi det så med i den her video. Og jeg har fået lyden til at virke igen. Men husk at abonnere og like og kommentere nogle videoforslag i kommentaren. Hej hej!